God aften. Det vil nok hjælpe lidt, hvis jeg puttede hukommelseskortet ind, hvis jeg skal stærkt starte kameraet. Klokken den er lidt over halv 8. Jeg er sådan set jeg er træt og på vej i seng og sådan noget, fordi jeg sov klokken halv 3 i nat eller sådan noget. På den anden side, jeg vil også gerne være videre med det her. Få pakket, jeg fik jo 700 Anders Sandblad. Jeg fik 700 Anders Sandblad i fredags. Så jeg vil også gerne videre med at få dubletterne. Jeg var ved at putte op i de kasser her. Tænk på, at vi kunne bare tage en kasse. Det er saftevand. Jeg gider ikke lige slippe det ud nu her. Jeg kan tage mange nogle tomme plastikkasser der. Nej, jeg har masser af de her, men der er ting i dem alle sammen. Lad os tage den her. Så lige har en kasse med at arbejde med. Mangler dem for 90'erne, mit dubletter. Så. Men jeg har så nok gjort den fejl, at jeg har smidt rigtig mange poser. Jeg har smidt mange poser og Anders Sandblad ude, som manglede omslaget her. Dem har jeg altså smidt flere hundrede af de andre. Det har jeg gjort, fordi jeg hverken vil have tænkt mig samle dem selv, eller jeg har ikke tænkt mig at give dem væk som gave, men på den anden side, man kan godt bruge dem til at læse i. Og de kan også komme ind i samlingen, når man ikke, det er bedre at have sådan en uden omslag, end ikke at have blade overhovedet jo. Så det har jeg så også lagt til med nogle af, for eksempel der ligger en her. Nummer 158, den har jeg slet ikke. Og nummer 2, det tog jeg den uden omslag. Den er røget ind i min samling her. Men det er selvfølgelig noget, jeg vil bytte ud. Det er noget, jeg bytter op. Der er også en her. Nummer 1 her. Eller 2. Jeg kan ikke læse det, fordi det er blå skrift på blå skrift. Det er så nummer 2. Så det var bedre at have det, end at ikke have det. Men dem der vil jeg lige gå igennem og lave sådan en mangelist. I overgang, det har jeg gjort nu. Men det her, det er dubletterne, de er sådan set færdige. De skal bare op og lige sorteres i det, der ligger her. De to der, det var jeg havde for 90'erne, så jeg havde altså ikke særlig mange, så jeg har faktisk fået mange dubletter. Men mange af dem, de er altså ikke gode nok til, at jeg vil give væk i reklamegave til Mokko TV og putte sådan et klistermærke på, fordi altså minimum omslaget skal sidde godt. Jeg har det, så jeg har været syg sidste uge for køle og sådan noget. Jeg har lidt småfryser og sådan noget, så jeg er nødt til at sætte varme på, når jeg skrænder rundt herop. Jeg skal bare lige på 20 minutter. Så beklager. Larme, så mangler jeg at kigge de her. Jumperbøger gemmer, så lå bare lige pludselig en jumperbøger her. Særeudgave med Anders Sand & Company, ikke til salg butikker, yes. Og hvordan hovedet finder det 70-årige? 70, fantastisk år. Hvordan finder jeg ud af, hvor den hører til? Det er en jumpebog. Har ikke noget nummer. Den er fra 2004. Så hvor den hører til, det aner jeg ikke. Men der er et par jumperbøger der, som skal ned i de kasser her, for det venter jeg til at gøre til sidst. Og jeg bliver nødt til at have min flisjakke og sokker på. Det er en gammel kold lejlighed. Men jeg kan ikke køre den der varmluftblæser, så koster måske 5-6 kroner i time. Du bruger vist 1350 kW, 1360 kW i timen. Jeg har godt nok læst, at en kilowatt koster cirka 2,5. Så hvad regner med, den koster måske cirka 5 kroner i timen at køre, så jeg kan altså ikke køre den 10 timer hver dag. Det var 50 kroner om dagen her. Så det er jo 1500 om måneden i elregning, så vil jeg få en elregning på 4.500 plus. Hvis du var ind, så vil jeg få en elregning på over 5.000 kroner.
Det har jeg ikke råd til, så jeg sætter og kører bare lige en halv time gang med. Og mit ægur her, 35 minutter. Så lang tid skal det dog nok ikke køre lige nu. Men det skal set bare starte fra 1990. Altså ikke særlig meget. Det er så 1990 og op efter her. Det er 1999 her, men det må være det der. Anders Sand, 50 år jubilæum. Det må være det her. Nej, det er den her. Så det så bare 99, vi starter med. Så ligger der 2011 og sådan noget. Det ligger sådan blandet. Men ved du hvad, jeg skal bruge begge mine hænder nu. Jeg kan bare lige stille kameraet her. Det er mine dobbeltdubletter. Det er dem, jeg har tre af eller flere. Tre eller flere af. Jeg har måske taget særtryk dublet. Nej, de skal alene ikke far her. Og der er en pose med de her dubletter af de her tillæg her. De skal bare lægges ved Anders Sandblad, hvis jeg ikke har det her, så det må jeg lige kigge på det senere. Og det her dubletter tillæg, den er 99.2. Så det er noget helt andet noget. Det er så 2011 det her. Det er noget andet noget, det her. Så 2011. Og 12 og 13. Og 14. Og 18. Det lyder lidt mærkeligt, jeg skulle have en dublet nummer 7. 2018 her. Jeg har altså ikke særlig mange for 2018. Men de skal så se, de skal derop. Det har ikke noget at gøre med 90'erne. Jeg har ikke særlig meget for 2018. Jeg har det her med, jeg har så nok 7. Så. Jeg har kun 3 blade fra 2018, så det er mærkeligt, at jeg har dem. Så har jeg så åbenbart 2-3 andre sandblade fra 2018. Nummer 2 og 7, ja, det har jeg. 2, 7, 8, nummer 9. Jeg har 4. 2018. Jamen, så har jeg også en fra 2021 gang her, den blev væk. Som jeg har købt, og så har jeg også en, der jeg lige købte nu sidste uge. Den ligger ikke deroppe, den ligger derinde, de skal ligge et andet sted. Så. Nej, det er så 2009, så skal vi have en ny kasse fra år 2010 til 2019. Jeg har ikke nogen fra 2010. Jeg har nogen fra 2011. Men så sagt, de her, det er noget helt andet. Det er bare særtillæg. Det er sådan nogle, de skal lade en blank samling. Jeg gider ikke at tage enormt lang tid at finde de bunker frem. Det er så 2018 her. Ja, de skal faktisk de skal have en folder her. Men jeg er ved at løbe tør for de her papir. Lad os bare bruge dem. Det er så 2011. Det
Den skal så se, den må lade skibbe en ny kasse fra 2010 og 2019. Jeg har ikke nogen 2010. Så kommer den bare dernede 2012. Har vi her. Altså det er min dubletter det her. Det er ikke min samling det her. Jeg skal bare købe en ny kasse printerpapir. Det er sådan set koster ikke så meget. Jeg købte en pakke med printerpapir. Det koster ikke så meget. Jeg har ikke så mange penge til måned her. Jeg venter bare til lidt til januar. Eller til mit YouTube-penge er kommet. Så er det 2013. Jeg har ikke sådan rigtig læst nogle Anders Sandblad efter 1990. Altså de Anders Sandblad, jeg husker, det er sådan fra 60'erne, 70'erne og 80'erne, den slags. Ja, altså det er mest fra 70'erne, jeg nok har læst. Jeg var 10 år gammel i 1970, som så læste Anders Sandblad. Jeg mindes bare ikke, at jeg har læst. Jeg tror ikke, der blev købt Anders Sandblad til vores bambushjem. Vi har nok haft nogen jo liggende. Det kan jeg spørge min gamle mor om, om vi indtil havde Anders Sandblad hjemme. Jeg mindes ikke, at der var blevet købt nogen hver uge. Det tror jeg ikke, de købt. Det mindes jeg ikke om, at der var også noget, man fik hver uge. Noget, man glædede sig til at fik sådan Anders Sandblad. Har jo nok været tegneserier på den måde. Jeg kan ikke huske, der har været sådan nogle stakke. Og jeg kan heller ikke huske, hvornår jeg er begyndt at læse. Mon ikke, jeg har læst i en tredje klasse. Jeg var ikke så boglig god i de første par år i skolen. Jeg var i specialklasse og sådan noget. Med børn med indlæringsvanskeligheder. Det var jeg i 4. klasse. Altså børn, der er svært ved at læse sådan noget. Skrives i skolen. Men jeg har været stærk nær. Det kan simpelthen være, at jeg ikke kunne se, hvad der står på tavlen, fordi jeg er så meget nærsynet. Og jeg har altså ikke haft briller måske som 10 år. Klart, hvis jeg ikke har haft briller på i 1. og 2. klasse, så kan jeg ikke se, hvad der står på tavlen. Ja. Så det kan simpelthen være det, at jeg simpelthen ikke kunne læse. Jeg kan jo ikke se, hvad der står på tavlen, når jeg ikke er nærsynet. Ja. Så det kan være, at måske jeg først har fået briller som 10 år eller sådan. Jeg mindes ikke, at jeg havde briller der som 8-9 år. Jeg tror først, jeg fik briller sådan ret sent. Som 12-13 år eller sådan. Jeg kan ikke huske det. Ej, som 10, altså jeg ikke havde briller som 5-6 år eller sådan noget, det tror jeg ikke. Men min far er jo dårlig, han er langsynet og sådan noget, det er da mærkeligt, at de ikke har tjekket synet. Og min søster bruger briller, jeg tror også min lillebror bruger briller. Min mor bruger vist ikke briller. Hun er den eneste, der ikke bruger briller. Yes, det er så 2008 her. Nej, det tager enormt lang tid det her. Det tager rigtig lang tid, og fordi der er så mange
poser og blade, man skal have fat i hele tiden, jo. Ja, det tager ikke sådan lang tid, fordi der er så mange, det er klart, det tager lang tid at åbne 200 poser. Det tager flere timer. Og skal have poser op og ned og pakke ned og fat i dem, og det tager jo nogle sekunder hver gang, ja. Men der er sådan en kasse her. Fra 2000 til 2019. Der er så bare ikke nogen fra 2010. Det lægger vi her.